Du vil flytte, og det skal være til Tårnby. Og nu vil du gerne vide, hvad du skal være opmærksom på, når du køber en fritidsgrund. En fritidsgrund er en fast ejendom, hvor man ikke bor permanent, men hvor man har mulighed for at benytte den i weekender og ferieperioder. Det kunne være til en sommerhus, eller det kunne være kolonihave. Husk også at være opmærksom på sådan noget som berigtigelse, testamente, samejekontrakt osv. Det kan du alt sammen høre meget mere om i vores andre videoer, og ellers er du velkommen til at kontakte os. Det kan du gøre helt uforpligtende på telefon 86 48 33 22 eller på e-mail info@advokat-sva.dk. Jeg hedder Søren Vassegaard Andreasen, og jeg er advokat.